Du sa det kanske tidigare, alltså, det här är alltså Svenningsen och det är en av de största företagen i Skandinavien inom parkbranschen. Vi vill säga vi är en av de, man kallar det de tunga drängen, säger man ju gärna. Här har du mitt kort och som du säger är vi för 1861. Ja. Det der er interessant, for det første interesserer det jo også at komme med professionelle maskiner og være med i nytænkning og miljø. Men samtidig så har vi jo et koncept, hvor vi sælger direkte i nogle steder med vores egne sælgere, og så har vi et pænt stort forhandlernet af 48 sælgere, både i Danmark, Norge og Sverige. Og det er jo den vej, det er jo det, vi vil udvide og udbygge med. Så det er det, der er den rigtige idé. Det bliver en større kontaktyta med de her nye ja, software. Ja, vi kommer endnu længere ude i periferien, ja. Men jeg har også det lille selskab, der hedder Nomarco, med elfordon i Halmstad. Ja, just det. Og der jobber vi kun med elbiler. Ja. Og det vil sige, at de samme 8 forsælger vil vi benytte, det er også. For dem, der interesserer sig for den grønne bil og har kunder, altså det er jo storstaderne, de små byer er endet så grønne endnu. Nej. Altså det ser vi jo, men de kommer jo hen af også hele tiden. Så du kan følge Nomarco i hælerne, de er ungefær samme? Ja, Nomarco har, og de 8-forsælger vi har i det selskab, samtidig med dem vi har i Svenningsen Maskine AB, samtidig med den udvidelse af forhandlernettet, fordi nu kommer vi jo med en bredere palet. Ja. Og selvfølgelig har vi jo store dieselklipper også, men det er jo til de store parker og fodboldbaner og så videre. Ikke? Det holder og sådan. Ja, ja. Det kan man jo ikke i dag gøre elektrisk. Nej. Der er batterierne, men det er nok, jeg kunne forestille mig, om 5-10 år, så har vi en batteriteknologi, der er fuldstændig anderledes. Men det her indebærer, at du kommer at få et større återforsäljare nät. Altså, du kommer ju djupare in. Det vil blive udvidet ganske betragteligt. Ja. Det vil, vi vil nok i hvert fald doble det op, kunne jeg forestille mig minimum. Okay. Ja, det siger Niels Svensson, som altså er nummer 5. Ja, femte generation. Femte generation. Ja, det er rigtigt. Lykke til. Jo, tak.